Ej, dreng. Like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Jamen, vi sidder og venter på at komme ind på Alhambra og se paladset. Vi er meget spændt til paladset. Ja. Prøv lige at fortælle, hvor varmt det er. Det er meget varmt. Mega lækkert. Har meget varmt. Der er cirka de der 20 grader, og Jeg tror, der så er går mere. det op ad bakke. Ja. Det er for en gang skyld blevet sommer, men altså, hvis man skal rejse helt til Spanien på sommer, så er det også lidt nederen, ikke? Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Vi er på tur, og det er gået i forvejen, så vi har bagtroppen med jord, som er farvet hvidt. Så nu går vi. Og ved ikke rigtig, hvor vi er henne. Præcis. Og hvad var det lige dem, vi spurgte om vej, de sagde? At vi skulle tilbage, hvor vi kom fra. Der kommer et skilt herovre, hvor Jon sagde, vi skal til højre, vi sagde, vi skal til venstre. Og nu er vi gået tilbage til skiltet. Der kommer en bil til. Freja, hvad er det, du har lavet? Jeg synes, appelsiner. Er de gode? Ja, lidt sure. Jeg tror, det er årstiden at gøre det. Skal vi... Synes du også, dit ansigt ligner en, der synes, det er gode appelsiner? Ja. Ja. Det er billederne jo. Mm. Billeder lyver aldrig. Nej. Kan du sige hej, hej, Freja? I am so confused, so shocked I don't know what to do. Yeah, I was so high, but then got knocked on the ground by you. The one I thought I knew. I just don't get it. What did I do to hurt you? What did I do to make you feel? We go together like Rama Lama Lama, ding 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 dong. Remember forever as shoo-bop shoo-wada wada yippity boom boom boom. Chang chang changity chang choo-bop. That's the way it should be. Ja, sådan, når man får det der frem noget, så i stedet for at sidde i krabad, så har de fade, man skal hælde vand ud. My name's Hassan. Ej, det er bare løgn. Det er bare Kan I lige fortælle? Ej, det er fucking... Kan I lige fortælle, hvad vi laver? Vi kører i en meget nervepirrende bus. Lige nu, der holder vi stille, fordi at der er en spade foran os, der lige har sat katastrofepenge til. Sådan er det hele tiden. Det er rigtig sjovt. Og det er meget smalle gader, og der kommer mange busser og Så kører meget stærkt. ja. Så er faktisk sikkerhed. Beskriv det lige med et ord, eller to. Alkoholen. Hej Rikke, hvad laver vi så nu? Vi skal på elevtur. Ja, jeg ved ikke hvorhen. Men vi kører ud i nogle sindssyge bakker. Og bakker, jeg ved ikke, okay, bjerge. Og så er der sådan nogle plantager over det hele. Det er rigtig, rigtig flot. Hvad har vi lige lavet? Vi har lige bestilt mad. Vi skal spise ude
hvor vi skal være. Eller altså, vi kører så forskellige steder hen, og så skal vi ende med at spise. Og der har vi så lige bestilt alt muligt, og det var noget af sjovt. Vi skal ind og træne ganske baller. Bygge med de bom stærke fyre. Hjernet i din hånd, det pumper. Mamma med god mælkesyre. Giv mig en smalbot, talbot, er du med backup på den back squat. Du må gerne spotte mig godt, hvis den skal op. Så hvis du er med, går vi ned i knæ. Der er noget bagved, og det er ikke med. Så er vi på vej hjem. Vi er lige pakket. Hvad er klokken? Den 2 om natten. Så havde vi et meget fint toilet hjemme. Ej, hvor var det flot. Hej. Og vi havde vindue. Det var de andre ikke så heldige her. Vi kan lige få den sidste aftenudsigt. Nu tror jeg Freja kommer. Vi har pakket alle hendes ting. Freja, vi skal køre lidt med. Så har vi lige Måne og byen. Kan I lige sige hej hej? All my bags are packed, ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's early morn. The taxi's waiting, he's blown his horn. Already I'm so lonesome I could die. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go. I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go. There's so many times I let you down. So many times I played around. I tell you now, they don't mean a thing. Every place I go, I'll think of you.